Hej, det er vi som er det fat cow. Din eksklusiv kødbutik på nettet. Har du husket anden til morgens aften? Det er den 11. i næste måned, og tingene skal til at bestilles. Inden hos os har vi besluttet os for at præsentere, at The Fat Cow Goes The Fat Dog. Verdens bedste and til morgens aften. Hos os får du en fransk fersk gul an i den store størrelse med mest kød på. Den, der har det lidt gule skin, der bliver helt sprødt, og det mørke, saftige kød, der smager godt. Vi sælger dem som hele ender uden indmad. Det er en bestillingsvare, fordi vi kunne kun skaffe en palle. Så husk nu, for at nu bestilt den, så sender vi den direkte hjem til din yderdør i start uge 45, så er du er klar til morgens aften. Så the fat cow goes the fat dog. Den er helt rigtige an til morgens aften.